Vil elnettet være community-styret i fremtiden? Hey skydlinger, så er jeg tilbage med endnu et tankeskud til jer. Når I kigger på elnettet nu til dags, tænker I så, det har godt nok ikke udviklet sig meget? Gør I det? Fordi når man tænker over det, så har vores elnet faktisk ikke udviklet sig særlig meget, siden det blev opfundet. I dag der transporterer vi stadigvæk elektricitet igennem elledninger fra kraftværker og ud til der, hvor det skal bruges. Men hele den her rejse, som strømmen den skal tage, det spilder faktisk en hel del energi. Ville det ikke være lidt smartere, hvis at vi producerede strømmen, hvor vi er? For eksempel ved at bruge en vindmølle eller solceller eller lignende, og så gemme den i et batteri i ens hus. Ville det ikke være lidt smartere, end at man skulle transportere strømmen så og så langt? Jeg synes sgu det er underligt, at elnettet ikke har ændret sig. Vi har fået nye teknologier. Vi har vindmøller. Der er også drager. Man kan faktisk lave strøm med drager nu her. Og nogen siger, at de her drager, de er faktisk langt mere effektive end vindmøller. Fordi en vindmølle, den kan kun komme så og så højt op. Men en drage, den kan komme rigtig højt op. Og jo højere op man kommer, jo mere stiger vindhastighederne også. Så man kan faktisk høste rigtig meget vindenergi, hvis man sender drager sådan rigtig højt op. En anden ting er sådan noget som solenergi. Fordi det viser sig faktisk, at meget af den sol, der rammer vores planet, hvis vi kunne høste bare 1% af den, så kunne det dække hele jordens energiforbrug på et år. Og her er vi graver stadig efter kul og olie. Vi er da godt nok nogle dumme idioter. Vi er fucking idioter. Det er sgu lidt underligt. Også fordi at vi har fået nye teknologier til at høste solenergi. Der eksisterer for eksempel vinduer, solcellevinduer, som du kunne installere i dit hus, og så kan de stå og samle sol og producere energi. Der er også nye former for solceller, der i øjeblikket er ved at blive lavet. Normalt så er en solcelle meget svær at producere, fordi at det stof, det er lavet af, hvis der er en lille fejl i atomerne, det kan ødelægge en hel solcelle. Men der er for tiden nogle nye solceller på vej, som man kan lave derhjemme med sin helt egen printer. Det er jo fantastisk. Så kan vi selv lave vores egen solceller. Det er nice. Woo! Man kan også gøre det, at man bruger spejle til at sende solen op på et specielt punkt. Og derop, der opvarmer det så noget vand, som så bliver lavet om til damp, og det driver så en turbine. Det er sådan lidt den gammeldags version at lave strøm på. Og vi har også ting som bølgeenergi, hvor at bølgerne, når de kører op og ned, så får de en speciel mekanisme til at bevæge sig, og det producerer så også energi. Og i en af mine gamle videoer, der snakkede jeg også om, at man kan bruge alger til at lave benzin. Det er godt nok en gammel video, men i korte træk, der handler det om, at hvis vi tager vores spildevand fra, ja, når vi har været på toilettet og alt sådan noget der, propper dem i plastikbeholdere, tilsætter nogle alger og lægger de alger ud i havet, så begynder de her alger at gro, og vi kan så tage de her alger med tilbage, og så kan vi lave dem om til biodiesel. Og det er jo sådan set en måde, vi kan producere mere energi på, og hele Danmark er jo omgivet af vand, så det vil jo være ideelt, at vi får nogle af de her plastikbeholdere og begynder at producere alger, fordi der er så meget vand rundt omkring os. Så vi kunne jo sagtens have sådan nogle farme, der producerer alger og biodiesel. Det ville sikkert kunne producere rigtig meget strøm til os, tror jeg. Alle de her teknologier, de er jo meget smarte. Specielt fordi, at vi som privatpersoner, vi kan få vores egen for eksempel vindmølle, eller vi kan få vores eget solcellepanel. Så det er ikke længere en virksomhed eller et kraftværk, der styrer, om vi har strøm eller ej. Vi bliver mere eller mindre selvforsynende. Er det ikke måske den vej, vi skulle gå i fremtiden? At vi selv kan producere vores energi, og at vi ikke er afhængige af Dong Energy, eller hvad pokker det egentlig kunne være. Sådan så vi har vores eget strøm. Vi har vores helt egen strøm. Vores eget batteri, der lærer strømmen. Sådan så vi bliver selvstændige, hvis man kan sige det på den måde. Og ikke er afhængige af en virksomhed, eller et kraftværk, eller lignende.
Er det ikke lidt den vej, vi skal gå i fremtiden? Anyway, folkens. Hvad synes I om alt det her? Synes I, det er nogle interessante teknologier? Synes I, vi skal opdatere vores elnet? Og synes I, det skal være styret af os frem for et elselskab? Lad mig høre jeres tanker nede i kommentarsektionen. Men ellers, så var det bare et tankeskud herfra. Ses, folkens.